Så i dag der skal vi styre karrieren af en af FCK's største talenter. En spiller, som er ved at få et rimelig godt gennembrud på det danske landshold, og lige så stille er ved at score mål, og også ja, her i Superligaen. Vi skal nemlig styre karrieren her af Jonas Vind. I er ligesom rigtig vilde med den her serie her, og det er jeg selvfølgelig rigtig glad for. Og i dag, ja, der som sagt, så skal vi styre Jonas Vinds karriere. Hvis I ikke helt kender reglerne om, hvordan det her det egentlig fungerer med den her serie her, så er det sådan, at vi kommer til at styre én spillers karriere. Her der skal vi simulere 5 sæsoner, hvor vi egentlig bare tager en sæson ad gangen, hvor vi egentlig ser, hvordan spilleren har gjort det. Altså, der mener jeg med, at vi kommer til at kigge på, hvor mange trofæer han har fået, altså, hvor mange kampe han har spillet, om han scorer mål, og måske også laver assist. Her der skal jeg selvfølgelig lige give et lille shoutout, måske et rimelig stort shoutout faktisk, til Beat4Lancer48, som jeg egentlig lidt har stjålet den her idé fra. Men hey, I kan lide de her videoer her, så hvorfor ikke fortsætte med at lave dem? Så han får selvfølgelig et link nede i beskrivelsen, og jeg vil også allerede sige nu, inden der er alt for mange af jer, der spørger. Lige om lidt, der kommer jeg til at gøre min manager rating 99, og vi kommer jo også til at skifte klubber. Og den måde, vi egentlig gør det på, det er jo fordi, jeg er på FIFA her til PC, og på den måde, der kan jeg få nogle mods, der gør, at jeg kan snyde lidt. Det gør nemlig, at jeg kan vælge, hvilken klubber vi skifter til som manager, ikke hvilke klubber spilleren han flytter til. Men jeg kan også gøre, så vores manager rating den er 99, og det er egentlig bare, så vi ikke skal tænke på, at vi kan blive fyret. Men jeg tænker, at det der, det var nok snak lige for nu. Så i starten her af karrieren, der starter Vind med at have et potentiale på 80, hvis jeg ikke tager helt fejl. Han er angriber her for FCK med en alder på 21, så når vi er færdige her, så er han nok omkring de 26 år, så han kommer stadig til at have plads til at kunne gro. Og jeg satser da lidt på, at vi kommer til at kunne få ham over hans potentiale. Altså han burde godt kunne komme over 80, måske sådan 85-87, det burde godt være muligt, men lad os lige prøve at finde en udviklingsplan her. Det er Takkeman, der tager kortest tid, så det vil da være obligatorisk at tage den. Men jeg vil lige hurtigt sige, inden vi kommer alt for meget i gang med den her karriere her, så er det jo næsten obligatorisk, jeg skal sige det. Smid gerne en like, hvis I nyder den her serie her, og subscribe rigtig meget gerne til kanalen. Der kommer masser af nye subs her til kanalen, og hvis vi måske kan ramme, skal vi sige 2.000 subs, inden starten af sommerferien, inden skolernes sommerferie, så kunne det altså være rigtig fedt, og med den hastighed, vi har lige nu, så burde det godt være muligt. Men anyways, jeg tænker i hvert fald, første sæson her, der kører vi med Vind lige nu. En spiller fra FCK, der også kunne være interessant nok at lave den her serie med her, det kunne være Darami. Der er mange af jer, der har foreslået ham, så det kan godt være, at han måske bliver næste. Jeg ved også, hvor Hit Fagir fra Vejle, han er også en spiller, mange af jer I er interesseret i. Men det er ikke dem, det handler om lige nu. I dag, der handler det altså om Jonas Vind. Men jeg tænker, første sæson her, ikke også? Vind, han er en angriber, der nok får lov til at starte inden, udover hvis Vilcek, han får lov til at spille. Jeg tror ikke, Vilcek kan få lov til at spille. Så jeg tænker egentlig bare, det vi kommer til at gøre nu, da vi simpelthen hen til slutningen på sæsonen. Og så får vi lov til at se, om Vind han har fået spilletid, eller om Vilcek han har fået nok, eller om Vilcek han har fået mere. Og så ses vi bare og ser, hvor mange mål han har fået scoret. Så jeg kan allerede sige nu, inden vi går hen og kigger på hans rating og det der, for resten så har jeg glemt at ændre min manager rating. Det må jeg heller lige få gjort her bagefter, ikke også? Men jeg kan lige sige, omkring oktober eller sådan noget, der var lige en at kigge på, hvor meget spilletid Vind han fik, eller om Vilcek han fik mere spilletid. Vilcek han fik mere spilletid, så jeg har så frigivet Vilcek. Men jeg er spændt på at se, hvor meget Vind han er gået op alligevel. Han startede med at være 72 rated, right? Nu er han 76 rated. Han er gået 4 op. Det er jo ikke slemt. Så var det gerne, han var gået 5 op. Men han har 4 ratings fra den der 80 potentiale der. Det plejer at være sådan 5, de går op, men okay, fair nok. Det er fint nok, når man tænker på, at han ikke fik så meget spilletid i starten af sæsonen. Men Vind han har i hvert fald været i stand til at kunne vinde sit første trofæ her allerede første sæson, hvor vi vinder Superligaen rimelig stille og roligt. Der vinder den med 4 point over Midtjylland, så det er jo ikke helt så skidt. Var også rigtig tæt på faktisk at vinde Sydbankpokalen, men taber finalen til Horsens. Jeg ved ikke lige helt, hvordan de endte med at komme i finalen. De har faktisk slået okay hold ud i Aalborg, men ja, de vinder faktisk over os og Vind i finalen. Og Vind! Hvis han bare får lov til at spille i starten af sæsonen, så var han måske blevet topscorer. Han har de samme, eller det samme antal mål, som Sisto her i ligaen. 15 mål. Det er så okay. Men hvis vi lige hurtigt kigger overall her, så kan vi se, at i 28 kampe, der fik han 17 mål, 7 assist. Det er så helt i orden. Vi kan også se, at han spiller altså 7 kampe mere end mange af de andre her. Og det er, fordi Vilcek han fik mere spilletid. Så hvis Vind han havde fået lov til at spille i starten af sæsonen, så har han jo scoret sindssygt mange mål. Men med 4 ratings op, så tænker jeg i hvert fald, at det har altså været en okay sæson for Vind. Det er lige før, jeg vil næsten beholde ham her i Superligaen. Bare endnu en sæson, bare fordi det her
FCK-hold, det er så godt. Men vi skal lige få lov til at se næste sæson, fordi jeg har ikke sådan forhandlet kontrakter og sådan noget. Så det kan godt være, at vi kommer til at miste nogle spillere, så vi mødes lige igen over ved næste sæson. Så anden sæson her, og vi har mistet nogle få spillere. For eksempel har vi ikke Bundu længere, men så har vi da Mohamed Darami. Og hold, det er jo ikke et dårligt hold. Og det er lige før, jeg har lyst til at blive her, men jeg tænker, at det vi gør, det er, at vi måske putter ham på transferlisten. Og hvis der så kommer nogle bud, som vi finder interessante, så accepterer vi dem. Men ellers så har jeg ikke noget sådan, som sorgen imod at blive her i FCK. Men vi skal have fundet en ny udviklingsplan her til Jonas. Og takker man, tager stadig 4 uger. Men jeg tænker, vi tager komplet angriber. Det tager hans aflevering lidt op, så det vil måske være fint nok. Men det vi bare gør nu, det er, at vi bare simulerer nogle dage frem. Venter på, at vi måske får nogle bud. Og så må vi prøve at se, om der måske er noget, der kan være interessant. Se, det her Feyenoord-bud her, det er faktisk meget interessant. Var det også Feyenoord, vi skiftede til, da vi var med Lindstrøm, var det ikke? Det tror jeg så, og det var vist et rimelig godt sådan sted til hen. Sheffield United, den kunne også være interessant nok. I hvert fald, hvis de rykker ned. Så fordi vi allerede har været med Feyenoord, så starter vi lige med at tjekke Sheffield United ud. Er de rykket ned? Det er de. Jeg tror faktisk, de er rykket ned. Det er de faktisk. Så kunne den faktisk godt være interessant. Lad os lige, bare lige se, hvem de har angriber. De har faktisk ikke nogen angriber, jeg tror, der kommer til at være over. Hvad hedder han? Jeg kan ikke huske, hvad. Jonas Svend. De har ikke nogen, der kommer til at være over Jonas Svend, faktisk. Så jeg tror faktisk, vi accepterer det her med Jonas Svend. Det vi bytte for McBurney, så det accepterer vi bare. Og så må vi prøve at se, om vi kan skifte til Sheffield United. Så budet her er accepteret, så vi trykker accepter bud. Og så burde han faktisk være på vej til Sheffield United nu. Så hvis vi bare lige simulerer nogle dage frem her, så burde han faktisk godt komme til Sheffield United. Og så prøver vi også at spille over i Championship for en gang skyld. Så der ser vi altså Jonas Wind, han er taget afsted. Så jeg gør lige, så vi bliver manager for Sheffield United. Og så ses vi derover. Sheffield United der, og så flytter vi til dem. Så jeg ved, de har information, der i hvert fald kører, at vi har en angriber. De kører normalt en femmandsbagkæde, hvis jeg ikke tager helt fejl dog. Så man kan sige, det er godt, vi ikke er en kant. Men lad os se her. Han passer i hvert fald ind på holdet, og det ligner, at han får lov til at starte inden. De har ham her, han kommer ikke til at gro. De har Ryan Brewster, der kommer til at også gro en smule. Så to gode unge angriber måske. Og en okay midtbane har de nogensinde på bænken, der virkelig bare er banebrydende. Ikke som sovn, altså det er jo ikke et virkelig godt hold. Men det er da et okay hold jo, så jeg tror, vi kan måske godt have noget succes her, og vi kan da måske også være i stand til at rykke op den her sæson. Så vi skal have en ny udviklingsplan her på Vind, og vi har de her, der tager 6 uger, og igen, vi tager bare komplet angriber, fordi den får hans afleveringer lidt op, hvilket jeg tænker vil være rimelig fint. Men jo, planen er vel bare nu, at vi simpelthen hen til slutningen på sæsonen. En oprykning, det vil som sagt være strålende, så jeg tænker bare, at vi ses, når vi kommer hen til slutningen på sæsonen. Og hvis vi kan komme op i Premier League, så vil det da være helt strålende. Så jeg glemte fuldstændig at kigge på hans potentiale her i starten af anden sæson. Men det tager vi bare tredje sæson, så meget forventer jeg heller ikke helt, at det har ændret sig. Men han startede den her sæson ud med at være 76 rated. Burde gerne have fået en masse spilletid her med Sheffield. Han er nu 81 rated. Det er i orden. Han er gået 5 ratings op den her sæson her. Mange af de her spillere her, de ser ikke så glade ud, så man kunne frygte det værste fra det her hold her. Men Vind i hvert fald. Det ligner i hvert fald, at han har haft en strålende sæson. Han ligger i hvert fald på en 8. plads også her i topscore-tabellen. Med 20 mål i 45 kampe. Men hvordan har Sheffield gjort det? En 4. plads? Okay, det må jo betyde playoff-kampe, hvis jeg ikke tager helt fejl. Det gjorde det også, men vi røg ud til Bristol her i semifinalerne. Som så i finalen mod Bournemouth. Så det blev desværre ikke til en oprykning til Vind og Sheffield her. Pokkers. Prøv at tænke på faktisk, hvis vi havde blevet i FCK, ikke også? De kom nu kun i Europa League igennem det der kvalifikation noget her, ikke også? Men hvis vi var blevet i FCK, kunne vi måske komme videre fra gruppen her i stedet for et hold som Braga? Det er måske, det vil måske have været muligt faktisk. Men hvis vi kigger på Vinds individuelle stats, så ud af 50 kampe har han fået 22 mål og 6 assist. Man kan bare sige, når han får spilletid, ikke også? Så er han altså en stjernespiller, og man kan se, det er første gang, vi kører med en decideret angriber, og masser af mål, det får vi i hvert fald lov til at se. Men jeg tænker ikke, vi kommer til at skulle blive her i Sheffield ved tredje sæson i hvert fald ikke, fordi at det hold her, det er ikke på niveau til Vind længere. Vind, han er godt og vel den højeste rated spiller nu, så det vil være dumt at blive, men vi går til tredje sæson, hvor vi også lige husker at kigge på hans potentiale, så vi ses, når vi kommer derover.
Så Vind han starter 3. sæson ud her med et potentiale på 86, så det er allerede gået 6 op, så jeg kunne ikke forestille mig, at det var gået sådan helt vildt meget op til anden sæson. Men noget jeg lige hurtigt lagde mærke til, det var, han er sgu da egentlig på landsholdstjeneste. Så lad os lige prøve at se, hvordan Danmark gør det, fordi det må også betyde, at de kommer med til VM. Hvad, har I succes eller hvad? De har slået Uruguay ud. Uruguay. Danmark gør det faktisk godt her til VM. Jeg skal nok lige prøve at huske at følge det lidt bedre nu. Men i forhold til Vind og Sheffield United, så tænker jeg, at det kommer til at være fortid. Han er den højst valgte i klubben sammen med Sander Berge, så Vind til transferlisten. Og så må vi prøve at se, hvilket bud der kommer på Jonas. Vi tilføjer ikke en udviklingsplan på ham endnu, fordi at den er 12 på alle steder. Og så simulerer vi nogle dage frem, hvor vi lige får lov til at se, hvilke klubber der byder på ham. Og selvfølgelig også, ja, hvordan det kommer til at gå til VM. Kommer der bare altid de samme bud, eller hvad? Porto. Var det med Kamaldin, eller var det med Lindstrøm? Der er også kommet et bud der. Prøv at Vind og Lindstrøm, for skal de bare have den samme karriere? Jeg kommer ikke til at acceptere for Porto, fordi jeg gider ikke have, at vi skal spille i de samme klubber, ikke også? Men hvad sker der for, det er bare de samme klubber? Både Feyenoord, nu Porto. Hvad er det næste, at sådan nogle hold som Milan og sådan nogle, de kommer med et bud? Så der kommer nogle flere bud nu, og Feyenoord igen. Vi har spillet i Feyenoord, så den accepterer vi ikke, men Klub Brugge. Prøv her, med de her danske spillere, jeg har altid været interesseret i belgisk fodbold. Men inden vi lige rykker over, så skal vi som altid lige hurtigt prøve at se, hvem de har. Fordi hvis de har en sindssyg angriber, så er det nok ikke en god idé. Klub Brugge, hvem har I at gøre godt med angriber? Okay, ham er jo pænt, jeg tror faktisk han er okay. Men vi kan altid bare lave en formation med 2, 3, 4 angriber, så jeg tænker faktisk, at vi accepterer budet fra Klub Brugge. Dog inden vi lige helt accepterer, så vil jeg lige hurtigt vise, hvordan Danmark gjorde det. Så de røg desværre ud til Tyskland, som endte med at vinde det hele. Så det er ikke helt så slemt, at Danmark de måske røg ud til dem. Men de havde et lille run der til VM, hvilket er fedt nok. Men vi accepterer budet fra Brugge, og så må vi prøve at se, om han ender med at skulle spille over i belgisk fodbold. Så der er det officielt. Jonas Vind, han er nu solgt til Klub Brugge. Jeg har altid sagt, at jeg gerne vil overspille i noget belgisk fodbold i de her styre spillers karriere, så jeg er glad for, vi endelig kommer derover, så jeg gør lige, så jeg bliver manager for Klub Brugge, og så mødes vi derover. Klub Brugge, der er i belgisk fodbold, så jeg så lige hurtigt deres sådan hold, da jeg fik budet, og det lignede altså ikke engang, at Vind han fik lov til at starte inden. Okay, det gør han så heldigvis, fordi at, deres angriber der, han er lort. Men når man lige kigger på det hold her, okay, prøv lige vent, de har nogle gode nok spillere på bænken og sådan lidt, så hvor mange har de her på bænken? Wow, okay. De har faktisk en sindssygt tynd trup. Hvad sker der lige her? Klub Brugge, hvad laver I? Hvorfor har I bare ikke nogen spillere? Det kunne ærligt godt blive lidt problematisk det der. Men de har dog Simon Mignolet. Genialt nok. Så jeg ved ikke helt om vi kommer til at fortryde, at vi har flyttet til dem nu. Men vi giver en udviklingsplan. Den eneste, der tager 7 uger, det er den her, der hedder mobil angriber. Så det vi bare gør nu, det er, at vi simulerer hen til slutningen på sæsonen. Vi fandt ud af, at han havde potentiale på 86, så hvis han gror med 5 vendings den her sæson her, så vil det være fremragende. Men vi ses ved slutningen på sæsonen. Så han havde en 81 rating og et potentiale på 86. Hvordan ser det ud? 84. Vind, det kunne du godt have gjort bedre. Come on, bro. 24 år, 84 rated. Okay, altså han er gået 3 op. Det er jo ikke helt så værst, ikke også? Men jeg havde faktisk ærligt regnet med, at Vind han ville gøre det lidt bedre der. Vind, der er jeg skuffet. Men jo let dog, er gået 4 ratings ned, hvilket ikke er fremragende. Wow, hvad skal der lige her? Jeg ved selvfølgelig ikke, hvordan den belgiske liga fungerer. Var vi i nedrykningsgruppen? Hva? Okay, på så vi har ordinær sæson. Der kommer vi på en anden plads. Ja. Okay, så i mesterskabsspil, der kommer vi på en fjerde. Okay, så vi havde bare en sindssygt dårlig sæson. Her det kom med, så kan vi spille playoff, der var vi ikke med. Så teknisk set gjorde vi det godt. Men da vi så kom over i mesterskabsspillet, så gjorde vi det af helvedes til. Okay, fair nok. Vi var også ved at vinde den playoff her. Så i hvert fald ikke nogen trofæer, hvad det lige ligner. Jeg ved, vi var også med i Champions League. Vandt det dog ikke, men vi gik faktisk videre fra gruppen. Det var faktisk en svær gruppe, men så røg vi ud til Manchester United. Fedt. Så man kan sige, klubniveau, der har Vind ikke gjort det fremragende. Men hvad med individuelt? 44 kampe, 15 mål, 5 assist. Det har ikke været hans bedste sæson, men stadig en sæson, der har været ok. Og jeg forventer stadigvæk, at hans potentiale så kommer til at måske bare gå en lille smule op.
Men det er lidt skuffende i hvert fald, at han ikke har vundet noget trofæ i to sæsoner nu. Vind, jeg er meget skuffet over dig. Jeg glemte selvfølgelig at tjekke FA Cup og Carabao Cup over ved Sheffield, men jeg tvivler på, at han kommer til at vinde noget der. Men vi går over til fjerde sæson. Jeg tænker i hvert fald, vi kommer til at forlade Klub Brugge her, fordi den her klub her, den er i nedgang. Så ja, lad os gå over til fjerde sæson. Så fjerde sæson her, og Vind, han starter med potentiale på 89. Lidt skuffende. Havde lidt håb på, at han måske kunne gøre det lidt bedre, men han skal i hvert fald væk fra det her Klub Brugge hold her, og en lille udviklingsplan, det kunne da være, at det kunne tage ham lidt op. Faktisk ikke, men de plejer lidt at ændre sig, når vi skifter klub, så vi simpelthen nogle dage frem, og så ser vi, hvilke bud, der kommer på Vind. To interessante bud her. Inter og Sevilla. Jeg kunne godt være lidt interesseret i begge for at være helt ærlig, fordi med en 84 rating, så burde han være god nok til begge hold. Dog tvivler lidt, fordi Inter, de har nogle okay gode sådan angriber, Lukaku, Lautaro Martinez og sådan noget. Så der kunne godt skabe lidt problemer. Lad os prøve at se her, hvem har I angriber? Angriber Ben Yedder, han er faktisk højere rated end Ben Yedder. Marlon er han ikke højere rated end. Måske er han højere rated end Josh Sargent. Alexis er han højere rated end. Så det her Inter-hold her kunne altså godt være et bud, og de har stadig nogle rimelig gode spillere, hvad det lige ligner. Men lad os prøve at se her, Sevilla, hvad er I i stand til at kunne tilbyde? De har Amon, okay, interessant nok. De har Sosu, Gribbles her, Vilan Jose. Det kunne altså også godt være et bud, det her hold her. Kamara, Rakitic. Jeg ved ikke helt. Den bliver svær, den her. Den bliver svær at vælge mellem. Så hvis jeg skal være helt ærlig også, så tror jeg, at vi tager Sevilla. Indre trøjen minder lidt om den Klub Brugge har. Men vi har så prøvet at være over i italiensk fodbold før. Jeg vil gerne prøve at komme lidt over i nogle forskellige ligaer, nogle forskellige klubber og sådan noget. Og med Lindstrøm, der var vi i hvert fald over at spille for Milan og sådan nogen over i den italienske. Og hvis jeg ikke tager helt fejl, så med Camaldini Sulimana, der var vi også over i italiensk fodbold. Så det er så lige det tid til, at vi går over og prøver at spille noget spansk fodbold. Så der er det officielt. Jonas Vind, han er altså blevet solgt til Sevilla. Er der kommet andre bud siden? Det er der ikke. Der er bare kommet det der bud på en anden Sobol. Så Vind, han skal over og spille spansk fodbold. Og vi skal så over og være træner for et spansk hold. Det er lidt sjovt, de vil alle sammen give den samme løn til os. Ej, det var fordi jeg altid putter en samløn ind. 3.377 euro, eller pund, eller hvad det er. Det er altså en okay løn, vil jeg sige. Men hvis vi kigger på holdet, altså det er godt nok hold. Vi kan i hvert fald sige, Jonas Vind, han kommer i hvert fald til at starte herinde. Kunne måske lade lidt om på formationen, så vi kan få nogen som Gomez her ind. Har de andre, som man kunne overveje at gøre et andet med? De har en god målmand. De har også en god centralbak, så det er altså et hold her. Det er altså vilje hold her. Det er altså ikke et helt så dårligt hold, hvad det lige ligner. Så nu ser holdet sådan her ud, og Kamara, og det er da også irriterende, at man altid skal have en central defensiv midtbane her. Kan jeg gøre den, så han kan komme ned på en lille CDM? Det kan jeg ikke engang. Altså, hvordan er det der ikke en CDM? Det forstår jeg ikke. Kan vi bare gøre sådan der? Bum. Ja. Fed formation, ikke? Det synes jeg i hvert fald, den er jeg fan af, den her. Men igen, skal vi lige hurtigt finde en udviklingsplan til Vind. Han er ikke den højeste rated i hvert fald, så det er interessant nok. Men vi fandt jo ud af, at han havde potentiale på 89 eller deromkring. Han får en target man, hvilket han også fik i starten af sæsonen. Og ja, når man snakker om starten af sæsonen, vi ses ved slutningen på sæsonen. Så jeg ved ikke, om den her måned her, den er med til at give en idé om, hvordan det måske er gået. Vi har vundet over Real Madrid, uafgjort mod Villarreal, vundet over Atletico Madrid, og så vandt vi så også over Tenerife. Men i stedet for at se, hvordan han gør det, vi kom faktisk på en fjerdeplads. Men vigtigst af alt, hvordan har Vind gjort det? En 88. Startede han ikke med at være 84 på det, men jeg kunne lige have en, fordi jeg kan faktisk ikke huske. Jo, han startede med at være 84, og han er nu 88 rated. Det er jo ikke helt værst, det der Vind. Han er den højeste rated spiller i truppen i hvert fald. Og hans stats her, de begynder altså også at være rigtig, rigtig gode. Men med de fede resultater, så har vi kun været i stand til at få en fjerdeplads. 10 point bag Atletico Madrid. Kæmpe skuffelse. Og hvordan kan vi tabe til Granada i finalen? Vi taber 2-1 til Granada i finalen. Hvordan? Jeg forstår det ikke. Vi har været så gode, men åbenbart så i sidste ende, der er vi bare ikke gode nok. Altså prøv at se, hvor gode vi var. Vi vandt en gruppe med Bayern i. Bayern var ikke engang god nok til at gå videre. De kom på en tredje plads. Men så rører vi ud til Leipzig 3-2. Kæmpe skuffelse, og jeg vil ikke være overrasket, hvis Bayern de så vandt finalen. Hvad?
Du ved, det er vildt, når Bayern ikke engang kommer i finalen i Europa League. De ryger ud til Liverpool, som vinder finalen mod Chelsea. Der må have... Piemonte Calcio også har været med. Hvad har det her været for en sæson? Men sådan en skør sæson, ikke også? Der må vinter have kunne gøre et eller andet. Ikke? Jo, okay. 52 kampe, 21 mål, 5 assist. Stadigvæk ikke lige så god en sæson, som han havde i Sheffield. Men en sæson, jeg vil helt klart godtage. Så kan man så spørge, er Sevilla et sted, vi skal blive? Altså, vi har set, de har nogle gode spillere. De har også nogle spillere, der er i stand til at gå ro. Diego Carlos kan ikke, men Kamara han kan i hvert fald. Men med en alder på 25, så tænker jeg, at vi går til sidste sæson, nemlig femte sæson. Og så vil vi se, hvad vi finder på derovre. Femte og sidste sæson, og Vind han har sit potentiale på 92. 25 år, og han burde godt kunne være i stand til at gå 4 ratings op, tænker jeg. Men så sidder man med spørgsmålet, er det Sevilla, man skal blive ved? Og nej, jeg tænker ikke, vi bliver ved Sevilla. Men 88 rating, der burde han godt kunne være i stand til at måske flytte til en lidt bedre klub. I forhold til udviklingsplanen, der giver vi ham lige en lille måltyp. Det ændrer sig tit, når vi skifter klub. Men jeg tænker, Vind, din tid ved Sevilla, den er muligvis over. Der har faktisk ikke været så mange bud på Vind, men der kommer et bud her fra Valencia. Interessant nok. Vi kan blive i, hvad hedder det, spansk fodbold. Og nu lader jeg ikke mærke til sidste sæson, hvordan Valencia de gjorde det. Men vi kan da bare lige hurtigt prøve at se, om vi kan finde dem her. Valencia. Hvem har I sådan? I hvert fald er angribere. Cabral, Maupé og Rashica. Okay, interessant nok. Ham der Blanco der. Guedes han er i hvert fald god. Jorginho har de. De har nogle gode unge spillere. Ham der han er også god. Ved I hvad? Jeg tror helt ærligt, at Valencia, det ville være en okay klub måske at skifte til. Der jo, ved I hvad? Vi har ikke prøvet at være ved Valencia nu. Vi skifter til Valencia. Alligevel, men alligevel, ikke? Hvor mange sådan Champions League vinderhold kan han skifte til som 88 rated? Det er det, jeg lige sidder og undrer mig over. Okay, ved du hvad? Vi accepterer budet. Det er officielt, Vind han er nu en Valencia-spiller, så som altid, så gør jeg lige, så jeg kan også være træner for Valencia. Kontrakttilbud fra Valencia, accepteret. Det vil altså ikke være godt, hvis jeg kommer til at afslå det der bud der. Ej, jeg tror godt, jeg bare kan lave et nyt bud. Men, Valencia hold, hvordan ser vi ud? En 4-4-2. Og det ligner, at vi lige kan putte en Vind ind der, en Cabral ind der. Deres højre midt er lidt tynd, hvad det lige ligner. Bagkæden, den kunne altså også godt være bedre, men de har sådan to okay gode venstrebacks. Men det er lige højre bakken, der mangler I lige lidt, det gør I altså. Så er det lige de gode angriber der, så... fortryder jeg lidt, jeg måske skifter til det her Valencia-hold. Ham her Musa, han kan i hvert fald gå en smule. Det kan man ikke. Det er lige før, jeg bare har lyst til at købe nogle spillere til holdet, for at vi kan gøre holdet lidt godt, men... vi må ikke købe spillere i den her karriere her, det vil bare være snyd, så... jeg tænker... han kan faktisk godt spille der, måske. Fedt nok. Men det, jeg tænker, vi bare gør nu, det er, at vi simpelthen hen til slutningen på sæsonen. Vi skal lige hurtigt prøve på den udviklingsplan på ham, fordi at det resetter, når at vi får, eller når vi skifter hold her, så Vind, du får en, ja, du får bare en måltyv, men man kan sige, de har nogle spillere her, der er okay højt rated, så hvis de kan hjælpe os og trække os til og vinde det hele, så kan det være strålende, men det finder vi videre af hen til slutningen på sæsonen. Det er lige før, jeg vil sige, det vigtigste, det er, at vi bare har gjort det bedre end Sevilla, for det er så, vi har virkelig fortrudt, at vi skiftede til Valencia. Men han startede med at være 88 rated, han havde potentiale på 91 eller sådan noget. Han er også 91. Vind, meget utilfreds, ved ikke lige hvad der foregår der, men hey, holdet har groet, Vind er 91 rated. Mit spørgsmål er bare, hvorfor han er så utilfreds. Det ved jeg ikke lige hvorfor. Men vigtigst af alt, vi kommer over Sevilla, vi får en fjerdeplads. Vi skulle måske have gået efter et bedre hold, vi skulle måske have flyttet til et andet hold, jeg ved det ikke, men i hvert fald... en fjerde plads, det er jo ikke helt så slemt. Hvorfor skal vi altid være okay? Hvorfor skal vi altid være sådan okay gode, men ikke gode nok? Vi røg ud til Celta Vigo i semifinalerne. Granada igen er faktisk ved at vinde det hele. Og Celta Vigo, de vinder så over Barcelona i finalen. Jeg ved ikke lige, hvad det foregik der. Og så havde Valencia virkelig været dårlig sidste sæson. Fordi hvis I kigger her, vi har faktisk ikke været med i noget som helst europæisk fodbold. Jeg ved ikke lige... hvad der skete for dem sidste sæson, med den her sæson her, der har de det mindste gjort det lidt bedre. Men, hvordan er Vinds sidste
sæsons stats. Wow. Sikke en skuffelse, Jonas Vind. Du går 3 ratings op. Det er godt, det er fint. Men i 43 kampe har han scoret 11 mål og fået 1 assist. Det har virkelig været den dårligste sæson. Det har faktisk været den ringeste sæson for ham, det her. Vind, hvad der sket? Det er lidt ærgerligt, at vi skal slutte af på den måde med sådan en knap så god sæson. Men jeg vil sige mange tak, fordi I gør os med på videoen. Vi simulerede Vind. Han blev 91 rated, så det er ikke helt så værst. Skriv gerne ned i kommentarerne, hvilken spiller I så næste gang. Der er mange, der har foreslået spillere som Darami og Fagir, så det bliver måske en af de to. Men det kan være, der er nogen af jer, der kommer med en anden fremragende idé til en anden spiller, vi skal prøve. Vi kommer også på et tidspunkt til at prøve spillere, der ikke spiller i Superligaen. Som måske stadigvæk danskere måske, men som spiller over i, det ved jeg ikke, England eller sådan noget. Måske at vi prøver at spille Eriksens karriere igen. Måske Joachim Mæhle eller sådan noget. Jeg ved det ikke. Braithwaite, det kunne være fedt nok. Men jo, smid gerne videoen et like, hvis I nåede den. Subscribe gerne til kanalen, der kommer masser af nye og alt det der. Og jo, tak fordi I gad os med. Hej hej.